er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgaveprogram. Jeg har nu fået den store fornøjelse at have fået besøg af Tine Münster, og velkommen til dig. Tak skal du have. Og Tine, du er jo både sangerinde, sangskriver og musiker. Hvordan blev du det? Jamen det blev jeg, fordi at jeg har faktisk taget sådan en musikpædagogisk uddannelse fra konservatoriet. Og så har jeg arbejdet med musik til børn igennem rigtig, rigtig mange år. Og jeg begyndte at skrive sange selv, fordi jeg manglede sange til de børn, jeg mødte. Og så da jeg havde gjort det gennem rigtig, rigtig mange år, skrevet rigtig mange enormt vigtige sange, altså om en gravko og en falkmand og sådan nogle rigtig gode børnesange, så begyndte jeg at have lyst til at skrive sange til voksne også, og så gjorde jeg det. Og udkom med Hjerteland, min soloplade, den kom i 2015, så det, jeg har gjort det i mange, mange år. Kan du leve af at være sangerinde? Jeg kan leve af at formidle musik. Altså, jeg lever ikke kun af at synge sådan på scener, men jeg underviser også en del, og det gør jeg sådan rundt omkring, også i mit eget materiale. Så ved jeg, at du var ude at spille i Tivoli Friheden i år. Hvordan var det? Ah, det var sådan en dejlig aften. Jeg var så heldig, at jeg fik lov til at varme op for Birthe Kjær. Og jeg synes, det var en super fin aften. Det var en dejlig sådan sommeraften. Og så havde jeg min ældste søn med på guitar og kor ved siden af. Det var rigtig fint. Det var dejligt. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Jamen, det har jeg gjort mange, mange, mange gange. Og jeg kommer fast på noget, der hedder Fenris Hus. Jeg ved godt, at de er meget handicappede, men der kommer jeg fast, og jeg har arbejdet fast i noget, der hedder Bo Horsens, som også er sådan et bosted for multihandicappet. Og så har jeg været ude og spille til nogle forskellige bosteder, der holder sommerfester. Jeg har også været ude i Lystrup. Der er også kommet et rigtig dejligt bosted derude, og der har jeg været ude og spille nogle gange. Så det har jeg gjort mange gange. Hvad er så den største forskel på at optræde for handicap og det såkaldte normale? Der er ikke nogen forskel. For mig er der ingen forskel. Jeg gør det samme, om jeg optræder for nogen, der skal have lidt, hvor man skal tage lidt mere hensyn. Men jeg tænker sådan set, jeres ører, altså de ører, som jeg spiller for, de skal have det bedste, uanset om hvordan man nu ser ud, og hvordan man lige danser, om man kan eller ej. Men ørerne, de skal have den gode lyd. Men synes du, det er sjovt at komme ud og optræde for folk? Jeg kan godt lide det. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at formidle den musikglæde, som jeg har. For mig er det vigtigste, når jeg arbejder med musik, det er, at man kan mærke, at jeg er glad for det. Og der kan man jo sige, at når man arbejder med musik, som jeg gør, både for børn og for voksne, så får jeg jo simpelthen bare så meget musikglæde tilbage. Og så det er jeg glad for. Så er der også noget med, at du på et tidspunkt har været med på DK4. Det har jeg. Ja, det var simpelthen også en stor oplevelse også. Jeg var med i 2016. Der var jeg med en sang, der hedder Sætter dig fri. Den kom ikke så langt, men jeg er stadigvæk glad for sangen. Og så i 2017, der var jeg med på den sang, der hedder Du ser mig. Og den kom i finalen, og jeg endte faktisk med at stå i Forum Horsens og være med på liveshowet. Det var en stor oplevelse. Og så har du for nylig også været ude med en ny sang, som heller ikke kom videre fra Dansk Top. Ja, altså nogle gange så går det sådan, nogle gange så kommer det videre, og nogle gange så gør det ikke. Det kan man aldrig vide. Så. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, det er jo det, mit arbejde, det hænger rigtig meget sammen med, hvem jeg er. Fordi min fritid, for år tilbage, så brugte jeg min fritid på at male. Jeg begyndte at male sådan kunstværker. Men det er blevet en del af mit arbejdsliv nu. Så min fritid, jeg tror, jeg er måske ligesom rigtig mange andre danskere, så ligger jeg i sofaen og ser fjernsyn. Men ja, mit maleri, det er blevet en stor del af mit arbejde.
Og så her det sidste, Tine. Hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Hvis jeg skal være helt ærlig, så vil jeg ønske mig, at folk de kunne være mere tolerante og se på, hvem det er, man snakker med, i stedet for at være fordømmende. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, for det har været spændende at møde dig igen. Velbekomme, det var dejligt. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.